goddag. Tak fordi jeg var kommet. Det var så lidt. Hvad var det, du ville høre om? Blæksprutter. Jamen, godt. Jeg har ikke hørt. Jeg har lige været hos din kollega. Ja. Okay, og det jeg har ikke hørt om derovre, det var Sapien, Nautilus og Tiamat. Okay. Ved du noget om dem? Ja, altså Sapien og blæksprutter, der er 120 forskellige. Og de kan skifte form og farve. Og så, man kalder dem faktisk havets kameleoner. Og de kan også lyse bestemte steder, så de kan lave sådan striber, eller de kan også lave øjne på sådan på deres bagdel. Ja. Og så får rovdyr tror, at de er meget større, end de egentlig er. Nå. Og så har de også en skal indeni, som okay. Der har været blevet brugt til tandpasta. Tandpasta? Ja, det altså, gør man heldigvis ikke mere. Sådan pulveriseret og sådan, her er en lang rør, som sådan, skal. Bare sådan. Ej, jeg tror, de har pulveriseret. Ja, det kunne godt være. Nej. Er de flokdyr? Nej, jeg tror, det er en dum idé at lade sepier være sammen, for de er kannibaler. Kannibaler? Mhm. Hvorfor? Jeg synes, det er bare sådan, de engang smagte til hinanden, og bare sådan, lækkert. Og nå, så. Sandt. Ja, et eller andet, okay. Jeg ved det helt. Hvor gamle kan de blive? De kan blive sådan 1-2 år gamle. De har 10 arme. 10? Ja, de har 10 arme. Hvorfor er det så ikke 10 arme? Fordi de er jo bare der specielt på en anden måde. Jeg kan ikke helt huske, hvordan CP ser ud. Nå, okay, det kan jeg heller ikke. Det er altså CD. Nå, hvad så med... Nautilus. Ja. Nautilus. Der er i rigtig lang tid tilbage, der var der kun... Der var de fleste blæksprutter med skal. Men nu er der kun 5 arter med en skal, der ligesom sidder fast. Fordi der er nogle blæksprutter, der godt kan lide at kravle ind i andre skaller, men altså, de har ikke en selv. Og så Nautilus, den har faktisk stadig sin skal. Og inde i den her skal, der har den så sådan nogle hulrum, hvor den kan putte vand ind i eller ud. Hvorefter den sådan vil opad eller nedad i sådan vandniveau. Men den svømmer rigtig langsomt. Ja, okay. Og man har brugt den her skal til at lave skål og figurer og smykker og alle mulige andre ting hos skal. Men det er så, det har sørget for, at den skal ikke, at de sådan, ikke der ikke er så mange af dem. Så det, ja, okay. Har de blæk? Nej, de sprøjter faktisk ikke med blæk. Hvad hedder sin blæksprut? Man kalder dem også Nautilus i stedet. Så skal man kalde dem Nautilus. Nautilus, er det ikke den der Julius Verne? Jo, Julius Verne havde skrevet en bog, der hed En rejse under havet, tror jeg nok. Og der er det, den handler om en ubåd, som der hedder Nautilus. Nå, så er den nok taget til blæksprut. Ja, det er nok. Nå, hvor gammel bliver den? Altså den anden der blev, hvad var? Hvor den blev 1-2 år gammel. Og den her, den bliver altså 20 år. 20? Ja. Der er stor forskel. Mm-hmm. Din kollega sagde også, at den lagde 12 æg og overlevede. Ja, det er ret stort. Ja, yes, så. Den har også 90 arme. Uden sugekopper. Den har faktisk ikke nogen sugekopper. Mm-hmm. Og så lever den i Australien, stille her. Australien? Ja, de har mange underlige dyr der. Okay. Nå, hvad så med de 10 arme? Det er en gruppe blæksprutter, der bliver allerstørst. Du har hørt om Colas blæksprutten, ikke? Ja, det er. Det er en 10-armet blæksprut. Mm-hmm. Og der er 300 slags 10-armede blæksprutter. Der er rigtig mange, men der er så også små 10-armede blæksprutter. Mm-hmm. Det er normalt dem, man kan gå ned og købe, hvis man kan købe sådan en hel blæksprut. Så normalt 10-armede. Okay. Og rygsøjlen, den er sådan en helt tynd, flad plade kalk, som den ligger inde i sådan, den har sådan en pukkel, og så inde i den ligger den så. Men det er sådan, den er sådan rigtig bøjelig, så det er ikke en rigtig rygsøjlyd knogle. Okay. Nogle 10 armer, de kan svømme så stærkt, at de flyver op ad vandet. Ej, det kunne være sjovt at se. Mm-hmm. Og halvdelen af 10 armer kan også lyse. Er det fordi, de lever på havet? Ja, de lever normalt. De lever, altså mange af dem lever rigtig dybt, så det er jo nok derfor, det er tit der. Ja. Yeah. Og så er der 13 arter i Danmark. Mm-hmm. De kan nok ikke lyse. Der er ikke helt dybt nok. Nej. Hvad så med... Hvordan jager de? Altså, tigerarmet og sebæn, de har ligesom sådan en masse arme. Så de gemmer to af deres arme, som der er ekstra lange. Og så tror det her bytte, de så jager. Så tror bytte, nu er jeg lige ude af rækkevidde. Og så gør de bare sådan, tjak! Og så får de fat på den. Så den så gemmer to lange arme. Og så ja, de snyder. Den kaster mod. Smart, ikke? Og så Humboldt,
den er 2 meter lang, og den kan flyve, de jager i flok sammen, og så flyver de op af vandet, og så ligesom fanger fisk på den måde. Okay, det må være en stor hastighed. Ja, de svømmer rigtig hurtigt. Mhm. Er der sådan noget? Sugekopperne, de har tænder. Det er ikke bare normalt sådan, ligesom man tager en svuppe og bare sådan trækker noget. Ej, de der tænder, de kan skydes frem, hvis de vil det, ligesom med katteklør. Nå, okay. Og så er de også papegøjenæb. Det er sådan papegøjenæb, er simpelthen lavet sådan... Det, din kollega sagde noget, at der var en næb, der sad der. Er det ja, ligesom det? Ja, næbet sidder dernede, og det er sådan virkelig, virkelig stærkt. Sådan det kan knække krabbe, knogler og sådan noget. Fordi de er også på papegøjer, ikke? De er jo lavet sådan, så de kan knække nødder. Mm. Rigtig hårdt, og de har også blæksprutter, har også en tunge, der er sådan virkelig ro. Det er simpelthen rivejernstunge, så den kan rive alt maden i stykker. Okay. Nå, hvad med de 8-arme? Ja, de kan skyde gift. Gift? Mhm. Men de kan godt selv tåle den gift, altså når de skal spise det. Ja, det er et godt spørgsmål. Det håber jeg da, de kan, fordi jeg sidder godt nok og snakker, at jeg fangede det her dyr til dig, skat. Det er giftigt. Du har lige gjort det giftigt, fordi du kaster gift på det. Og ja, lidt ja, dumt. Det er lidt dumt. Men 8-armen, de kan også skifte farve og form. Okay. Hvem jager blæksprutter? Kan sgu noget valg at gøre. Man har faktisk fundet rigtig mange blæksprutte kroppe inde i kaskelotvalers mave, når man ligesom har fundet dem, og så skillet mad. Og så en... er det også sådan, men man har faktisk også fundet en masse ar på kaskelotvaler efter blæksprutters klør, eller de der klør sidder på sugekopperne. Og ellers så fugle, de jager også blæksprutter, men kun de små. Ja. Og så sæler og delfiner og hajer og blæksprutter jager blæksprutter. Ligesom at de der var kannibaler. Ja, de jager hinanden. Zebraer var kannibaler. Hvad spiser blæksprutter? De spiser krabber og muslinger og sådan forskellige ting. Skaldyr? Ja, skaldyr. Okay. Nå, hvad så med blæk? Må jeg høre lidt om det, sådan du har mange har talt om det? Ja, altså, de har simpelthen et organ, der hedder blæksæk. Det er der, hvor blækket opholder sig. Og blæk kan være sort eller brunt, blåligt og endda selvlysende. Og blækkets farve kommer fra melanin, som der er det samme, som vi har i hår, som der, giver os hårfarve, øjenfarve og hudfarve. Mm-hmm. Og der er noget, der hedder en sifon, og det er det rør, som blækket kommer ud af. No. Og faktisk har de også en meget smart taktik med blæk. De kan lave en klon ud af det, og så de sådan sprøjter blæk, og så tror rovdyret bare sådan, hov, der er de. Og så er de i virkeligheden derovre. Okay. Ellers? Nautilus, den har faktisk ikke noget blæk. Ja, det har du sagt. Den er... Nå, ja. Ja. Det kan godt være. Nå, ellers? Blækket kan også være farligt for blæksprutterne. Hvis de nu er inde i et akvarium, og selv er derinde og sprønder med blæk, så kan de faktisk komme til skade, fordi de ikke rigtig kan tåle det selv. Ja. Og... Noget blæk kan faktisk også ødelægge lugtesansen, jeg ved ikke om det er permanent, men i hvert fald hvis man havde muræne inde i akvarium sammen med en blæksprut, og blæksprut så sprøjtede blæk, så kunne muræne ikke finde blæksprutten, eller finde rundt, fordi den mistede lugtesansen. Er nogle blæksprutter kloge, eller er det bare sådan stop dumme? Otarmede er ret kloge, altså man kan lære dem at åbne et syltetøjsglas. Det sker det også. Ja, men er du et bløddyr, der lever nede på bunden af havet og har 8 arme? Nej. Nej, vel. Men det er mest 8-armede, der er sådan rigtig kloge. Men det er sådan i Kattegat-centret, der ligger sådan op på næsen op på Jylland. Der okay. Står fugle der. Ja. De har en blæksprut, hvor de lærte den. Hvor de først så tog et dykketøj på og dykkede ned til den akvarium. Og så tog de et syltetøjsglas med, hvor de havde en krabbe ned i, og så havde lukket det. Og så viste de, hvordan man åbnede den, og så gav de den til. Og så skulle den lige tage lidt tid, men så kunne den godt finde ud af det, så fik den selvfølgelig krabben at spise. Ja. Og så faktisk kan man også godt lære andre blæksprutter, bare ved blæksprutten ser en anden blæksprut gøre det. Nå, så kan jeg bare kigge. Mhm, og næste dag, så kan de så gøre det endnu hurtigere. Øj, er der ellers nogle andre kloge blæksprutter, eller kun det? Ja, i Napoli, der nede i Italien,
der var det, de lærte deres blæksprutte at vælge en rød bold ud af tre bolde, forskellige farvebolde. Men faktisk er blæksprutten farveblind, så den kunne egentlig ikke se farverne. Det var ikke sådan, den gjorde. Det var bare, den lærte, at hvis den tog lige præcis den bold, så fik den en snack. Nå, okay. Så det var bare sådan, den sagde, okay, den bold der giver mad. Jeg er sulten. Det var en god idé. Ja. Hvad så med kraken? Den der store en, man skal være bange på. Kraken er en kæmpe stor blæksprutte. Nogle gange ottearmet. Altså man kan finde billeder af den. Nogle, der har tegnet den eller malet den. Og så er den nogle gange ottearmet, nogle gange tiarmet. Men altså, der findes ikke så store ottearmede blæksprutter. Og tiarmet, de kan godt nok komme op på lidt på mere end 18 meter, men alligevel. Fordi myten siger, at kraken er så stor, at den kunne tage fat i et kæmpestort sejlskib og trække det ned i havet og knække det og smadre det og alt døde. Så store findes der altså heller ikke. Men i 2007, der fandt man altså en i live. Det var første gang, man havde set den omkring 7 gange før det. Der fandt man for første gang en, der var i live, og den var altså 18 meter lang. Så vidt jeg husker, 10 meter. Jeg tror, det var 10 meter. Okay. Altså, de der kæmpe nogen, de lever altså 1 kilometer. Så det er ikke sådan, at de lige kommer op og tager fat i et krydstogsskib, mens du får en drink? Nej, det er ikke. Det er sådan, altså den vi slet ikke kunne få fat ordentligt. Og ellers ville du ikke bare sådan gå ud til stranden og bare sådan, ej, se, og så bare sådan gå ud og bade, og så lige pludselig et kæmpe stort blæksprutte bare tager fat i dig, og så drukner dig. De er heller ikke sådan lyst til at dræbe mennesker, altså. Hold det ikke vist væk? Jo, mennesker er også en hel del større end krabber. Ja. Det er ikke lige deres yndlingsmad. Men vi spiser blæksprutter. Gør vi? Ja, altså mennesker spiser tit blæksprutter. Hvor er blæksprutteringen? Ja, blæksprutteringen, ikke? Hvor man ligesom tager sådan en, jeg tror det er en blæksprutterarm eller blæksprutterkød, og så laver sådan til en cirkel, så frityrestejer det. Det smager meget godt. Og så kan man også, men det er mest tiarmet, man spiser. Mm. Så er der noget, der hedder kromatofore. Og det er det, der sørger for, at blæksprutter kan skifte farve. Okay. Så, jeg tror ikke, jeg har mere. Jeg har gerne med at spørge dig om. Nej! Farvel, kender du tilfældigvis en anden ekspert? En lille dreng. Goddag! Ved du noget om vampyrblæksprutten? Ja, i hvert fald så har den noget giftigt slim. Den sprutter ikke blæk, men det er lysende blåt slim, og den har også lysende øjne. Okay. Så den kan slippe væk, hvis der er et dyr, som tror, at det er dens lysende blå øjne. Nå, så rovdyret tror, at den der, det der blå slim er dens øjne. Nå ja. Men den har også den her kappe, når den folder den over sin lysende blå øjne. Og den er faktisk ret sort, så man ikke kan se dens pigge, der folder sig ud. Nå, så den bliver helt usynlig. Ja, så når rovdyret kommer, så stikker den sig på de giftige pigge. Nå ja. Det er smart. Ja. Nå. Hvor mange arme har en blæksprut? 8. Ja. Er der heller ikke også en 10-armet en? Jo. Okay, så den kan 8 eller 10 arme? Ja. Så, mange tak, fordi du fortalte alt, hvad du vidste. Ja. Så, hej hej. Hej. Tak, fordi I så med. Der kommer snart flere videoer, men husk, snart er relativt.